Du er den ikke, din dumme. Hej igen, Mus. Tobias, nu kan du ikke komme ud. Skrid nu, Rasmus. Tobias, hvad er der? Skrid ud? nu. Hvad? Skrid. Kom nu, nu skal vi finde ham. Stop nu, Rasmus. Det er meget, men jeg er din dumme. Ja. Hej, er det? Ja. Nej, nej! Du er efter mig! Og Kasper, ikke mig. Kasper, ikke se mig. Se ikke mig. Nej! I kunne altså godt have sagt, at vi var startet. I kunne godt have sagt, at vi var startet på en rød, hvis du finder din idiot. Jeg har fundet dig. I kunne godt have sagt, at vi var startet på en ny runde. Er du syg? Nej, jeg tabte fucking noget. Hallo, jeg troede, at vi var... Nej. Nå, fuck, du er klam, Kasper. Prøv lige at se dig. Nå, nu går vi i gang med en mere. Og den gang skal vi have det fucking awesome. Det sidste gang, så tænkte jeg også til ny. Nu står jeg lige. Det skal nok blive fucking awesome, det her. Og hvad er vi, Kasper? Er vi hejler eller sikker? Jeg vil gerne starte med at være hider, fordi jeg har fundet et genialt gennemsted. Jeg er sikker. Altså, jeg vil være sikker. Okay, så er jeg hider. Jeg vil sikker. Og mig og Kasper er hider. Hvor lang tid er egentlig op til? Vi har optaget et år. Du har optaget i 1,5 minut. Jeg har jo kun optaget i 1,5 minut. Kommer I snart ind? Vi går bare ind nu. Hej den hej. Så skal vi finde ud Where's the beat? Hej den sig. Ej, jeg kom til at tage hider. Du skal vinde. Ja, kom ind nu. Log nu, så kan vi finde. Tobias, skal du finde? Skal jeg finde? Er du finder? Mig? Er den sort skærm for dig lige nu? Ja, det ved jeg godt, jeg finder. Jeg skal være ham, der skal gemme mig. Så kan de lære. Du skal lige med at sige. Top nu der, Rasmus. I er gået ind ad en dør. Og man skal have lyd på. Ja. Nej, skal man? Skal vi have lyd på? Display. Hiding. Wow. Gordon Freeman. Tobias, er du den også? Jeg skal have ham, der skal finde os. Nu skal vi finde Kasper. Med Rasmus. Han skal også finde Kasper. Jeg hedder altså Jens Peter. Lad Tag mig nu i, Rasmus. Jeg hedder Jens Peter. Hey, hvad sker der, hvis man går ind i den her maskine og trykker på knappen? Ej, lige dukke. Kig lige bag ved dig. Hov, det var fem. Var det mig? Jeg så fem, jeg så Rasmus. Jeg så det dig, Kasper. Ej, hvor dum. Jeg så Rasmus. Jeg så det dig. Han gik et sted her. Jamen, han sagde lige, at han gik bag mig. Så Ja, jeg var lige bag det. Jeg stod bag den der, da du åbnede. Nu så vi er fandme runden. Nej, Nej, det er vi vel ikke. fandme ikke. Jeg synes, vi skal blive smukke og se nu. Er det dig, vi skal finde? Ja. Mit liv! Det var min kast, din kode. Godt, Rasmus. Hvad er det, Kasper? Jeg spørger min kast. Get off. det kan man lære det! Den koster som om faktisk 10 kroner. Hvordan kunne jeg ikke koste dig 10 kroner? Det ved jeg ikke. Det siger vi bare, jeg gjorde. Ja. Det tror jeg, dem der ser det her på. Det tror jeg på. Kasper må godt se på mig. Kasper. Nu skal jeg finde Kasper om 8. 7. Dag, boys. Kom her, Jeg tror at se, det larmer de to. Nå, okay. Nu skal jeg finde jer. Nu skal jeg finde Kasper og Rasmus. Prøv at vente lige. 10 minutter, så skal vi i gang med skoven. Kasper og Rasmus. Hørte I det? Ja, nu skal jeg finde Kasper og Rasmus. Han er ind til højre. Sådan. Jeg skal ikke finde ham der dumme Rasmus der. Især Rasmus. Du finder mig ikke. Jeg finder ikke Kasper, han er alt for OP. Altså, du finder sgu heller ikke mig, så godt jeg er kæmpe nok. Vi hører der vejen herinde. Jeg er nemlig inde til nemlig.
Hvor er jeg inde, Tobias? Excuse me. Hvor er jeg inde? Ja, forbi. Så hvor er jeg inde? Tobias, du vidste godt, jeg var der. Du havde fucking kigget 100%. Jeg kunne se der, at du var der. Ja, ja. Du havde kigget. Du kiggede der sådan over. Du kunne se, jeg har kigget en Ja, skid. du har. Nu er det kun mig, der er tilbage. Og Jeg jeg tror var aldrig. Jeg tror ikke på dig. Hvad skulle det? Jeg tror ikke på dig. Kig det over sådan der. Nej, Jeg tror slet ikke på dig. jeg kiggede ikke engang på dig. Jeg stod bare deroppe. Ja, ja. Du gjorde altså. Kig på mig. Du gjorde altså. Du er skide rette. Nu prøver jeg. Bare ud og skide. Og nu skal jeg lige lære dig noget. Man går altså ikke ud og kigger, når folk kommer på toilet. Man åbner ikke døren. Kasper. Tobias, du fucking skide. Bror. Tobias, hjælp mig med kassen her. Hvad? Hjælp mig med kassen her. Nå, tak for ledetråden. Lige leger med kasser. Det er sådan noget. Kan du gå den igennem? Gå den igennem, skal du gå den igennem? Kasper, du er gået ind ad en dør. Gå den igennem, skal du gå den? Tak for ledetråden. I er gået ind i et rum. Skal du gå der i folk der? Så gå den. Så gå den. Nej, du skal ikke kasserne her. Så skal du ind i rummet. Vent lidt. Vent lidt. Ja, vent lidt. Godt. Selvfølgelig er jeg ikke derinde med vognen. Selvfølgelig er jeg ikke inde i generator på mig. Ikke røg min boks. Nej. Jeg ved godt, jeg godt kan bruge kasserne herinde til, ikke? Du må ikke have det. Kan jeg ikke det? Jeg har sådan set på at vundet et spil, det gør det. Fuck, man, de der mænd, der går der rundt, de går der ikke, og jeg, de er fucking irriterende. Fuck, de bliver nederen, hvis de går rundt. Få nu, Tobias. Tobias, du står bare der. Sælg mig ud, sælg mig ud. Du må ikke gøre noget. Åh, Tobias, du ved jo, hvor Kasper er. Ja, jeg kan se ham. Hvor er han? Jeg hører ham. Følg efter mig, Tobias. Jeg hører dig, Kasper. Nej. Hvor er det så hej? Jo. Tobias, jeg fucker det rundt. Jeg har X-ray. Det er... Sælg mig ud. Kasper, tryk lige på R. Kasper, tryk på R. Er du der? Nej. Han kan ikke komme derind. Kasper, tryk lige på R, så er du en god. Gå ned. Det er dig. Nej, jeg har allerede kommet. Fuck, jeg blev irriteret, da jeg så, det var dig. Fuck, man, ham der, han er uhyggelig. Han er bare sådan et ben, og så kigger han rundt. Nej, det der. Flyt den der. Jeg har ret lidt. Blok døren, blok døren. Du skal give os en ledetråd, Kasper. Jeg er inde i et rum. Må jeg godt sige om, hvor du er? Jo. Ikke i hvilket rum. Han er i hvert fald i et rum med døre, ikke også? Mange døre. Og lidt glas. Og det gør. Er det med glasdøre? Tak for hjælpen, det ved jeg sgu godt, hvor jeg er. Fucking dum, Rasmus. What the fuck? Hvad er han her? Og knappen den er... Knappen den er... Nå, her er en åben dør. Den er ikke normalt åben. Kasper, tryk på R. Er det herinde, Kasper? Det er lige meget, der er jo kun... Jeg er herinde. Jeg er i det der rum der, Tobi. Den er ude, du. Fucking spil. Luk mig. Luk mig. Det dræber nu. Du kan ikke åbne den. Du åbnede den ikke. Du vandt. Det er også Kasper vandt. Okay, jeg var lidt med Kasper der. Jeg tror, vi slukker videoen nu. Nej, Tobias. Vi ses.